den her video vil jeg vise, hvordan man laver, altså jeg er i gang med at strikke en V-hals, ribkant V-hals. Og jeg har strikket nogle omgange. Det gælder om at have, når man samler op og strikker første omgang, ret og vrang, at sørge for, at der ligger, måske lidt svært at se, men hernede i spidsen af vedet skal der ligge en ret maske. Så tænker man, hvordan sørger man for det? Det kan jeg forklare lidt om. Det er, man har altid et lige antal masker på pinden, og så begynder man som oftest med, for eksempel her, markøren, fra markøren strikke en ret, en vrang, en ret, en vrang. Og man kommer hele vejen rundt herned til vedet, og viser sig, at den maske, der dukker op her, er en vrangmaske. Så, som jeg blev nødt til, så pillede jeg op igen og startede så, i stedet for en ret maske, så starter jeg med en vrangmaske. Du kan selvfølgelig også regne det ud på forhånd ved, at det glemte jeg lige. Så jeg pillede op og startede med en vrangmaske, og derved blev der en ret maske, der lå nede i spidsen her. Ja, det var en del af det, fordi det er, man kan ikke gøre det, altså det bliver meget skævt. Så vil den ligge herover. Men ja, retmasken. Og jeg har strikket hen til retmasken, der ligger her i midten, og stoppet en maske før. Det er meget simpel teknik egentlig, men alligevel skulle jeg kigge flere gange på min egen video, som jeg også har lavet og ligger på webshoppen. Men det man gør, det er, når man kommer hen til den her retmaske, stopper ind før, at man tager fat i begge to masker. Og det er lige meget hvad strikteknik du har. Du skal gøre det samme ting. Du tager under de her to masker, som om du skal strikke den ret. Flytter den over på højre pind. Og så strikker du den næste maske ret. Og nu ligger der en ret maske, men det skal du også gøre, selvom der er en vrangmaske. Således. Så strikker jeg den ret. Bum. Så tager jeg fat i de to masker, der ikke er strikket, og flytter den over ovenpå den retmaske, som jeg nu lige har strikket. Og nu ligger de alle sammen samlet her ovenpå hinanden. Næste maske er vrang, og så følger man selvfølgelig, hvad maskerne viser. Sådan. Så kan man kigge på det. Og det her gør jeg for hver omgang. Ja. Enkelt. Flot. Ja, og nemt. Ja.